Noget jeg også gerne vil vise, det er, nu er han ved at være lidt utålmodig, men det er faktisk, at han også plejer. Nu ser jeg, at det plejer. Men hold lige op, nu gider jeg ikke. Jeg kan stå og blive stridet uden at være bundet. Og det her, det er simpelthen for at vise jer, hvilken slags pony han er. Og som sagt, det er ikke noget, jeg har trænet vanvittigt meget med ham. Men jeg synes, det er dejligt, at de kan det, fordi det skal være en børnepony. Så det er noget, der er vigtigt for mig i opdragelsen af mine heste og ponyer. Ikke også, Klas? Og som I kan se, han elsker jo at få lov at have noget i munden. Ja. Og han kan også samle den op igen, plejer han. Kommer du med den? Ja. Tak. Må jeg få det så? Så han er jo en, der, tror jeg, bliver en kanon ridepony. Han er også så en, der er så nysgerrig, at han kan bruges til tricks. Og i hans gener ligger der også en rigtig god springafstamning. Og så er han modig. Der er ikke noget, der sådan lige kan vifte ham ud af den. Men du må godt tage den. Du må godt tage den her, hvis du vil. Nå, skal du have den? Værsgo. Jeg tager den. Nu spiste du. Og I kan se, selvom ham den store her, han egentlig distraherer ham, så bliver han stående. Pas op.